Ej, hende er hun er stadig sur. Ja, for filan da. Wow. Er I klar til noget omforhandling igen? Ej, der er nogle af de gamle kællinger fra i går. Nej, kællinger fra i går. Var det hyggeligt? Se! Jeg var en af magtens sangeriner. De fromme kvinder, der nu forsvinder. Se, ak, nu er jeg mange, mange mile fra magtens hvile og Peterlips. Jeg er en fremme fugl, en lille kolibri. Inde her i Tirol, lille kvejden. Så tager vi ud i den grønne skov. Kønne skov, skønne skov. Hvis du er oplagt til fest og sjov, så skal du ikke spørge nogen om lov. Nej, hvor blev vi tørstige, gjorde vi ikke det, Allan? Hold kæft, jeg blev så tørstig, så det lige faldt på drikken sodavand. Nå, okay, vi synger den sørgeste sang, vi kender, hvis ikke vi får en bajer eller noget andet. Hvad sker der her? Undskyld, tror du, jeg drikker slat af det, der er værd at være? Ej, hvor helvede da. Jeg tror, jeg skal stå på de store scener, der kommer der ikke nogen løvende med en cola i hvert fald. Jeg har det aldrig kendt af. Har du oplevet noget lignende? Nå, så tager vi lige to gange flæsk her på Bror 14. Ja, det er dejligt. Goddag. Det er ligesom at stå ind på hovedbanegården og synge. Undskyld, gå ikke over sporet, der kommer tog. Fuldstændig uopfordret fik vi en lille en. Tak skal I have, unge mand. Skål. Se, nu kan vi sige skål til alle sammen, så nu bliver det en meget, meget større fest. Skål. Du får lige første vers, fordi så kan du sætte dig ned igen. Jeg er bange for, at du ikke kan stå så lang tid ad gangen. Den smed, han smeder hele dagen. Tjub, allerede, allerede, ullala. Og indimellem hviler han sig lidt på bagen. Tjub, allerede, allerede, ullala. Af jern, han smeder store klodser. Og hvor han lækker sine nok så store hestesko. Til ballerier, ballerullalaj. Nok så store hestesko. Til ballerier, ballerullalaj. Slætten har kraftigt overskalalaj. Hun sælger øl og gamle slatter. Imens hun svinger sine glas og flasker dagen lang. Til ballerier, ballerullalaj. Siger han er byens værste pisse. Og at han får så meget øl og snaps, som de andre giver. Tiv ballerier, ballerullalaj. Øl og snaps, som de andre giver. Tiv ballerier, ballerullalaj. Når han slår et slag med stikken, imens han klør sig lidt på pandeben og øjesten. Tiv ballerier, ballerullalaj. Pandeben og øjesten. Tiv ballerier, ballerullalaj. Smeden har en kraft i overskæg. Moderne tiders ungdom er fyldt med pjank og fjæs. Det burde være moderne nu at være gammeldags. Se nu de stakkels piger, der nu omstunder. Og selve skolen et hidtil ukendt felt. De stakkels børn skal undervise seksuelt. Hvad så? Det blev ikke i 90'erne. Men vi måtte have det på fornemmelserne. Det gjorde vi ikke i 90'erne. Men vi gik hos Bibel og hos Stilserne. Har vi fedt i det? Hvad skal man så? Og klokken som elve.
og månen om jeg kender din drømse. Holde jer vågen til den her sang. Den tager 3 minutter og 30 sekunder, og den hedder Skal vi sove? Eller hvad? Der er så mange spørgsmål, der kræver hver sit svar. Og her er et, ja bare et, og så er sagen klar. Når 2 og 2 er sammen, og det er måneskær, så spørger han, og så svarer hun. Og så hører man dette her. Og hvad så? Skal. Ja, det er lige, vi skal. Der er ingen piger, der bliver forsøgt, for den stætning er berømt. Skal vi sove eller hvad? Chancer for lidt hvad? Skal vi sove eller hvad? Ja, det er lige hvad vi skal. For vi synes nemlig alle, ja, at det er dejligt med lidt hvad. Det står nemlig i min kontrakt, at jeg ikke må vende røven til publikum. Så tror jeg nemlig bare, at tæppet er gået. Kunsttræning for mænd. Hold kæft, det var en kedelig titel, der kom heller aldrig et øje. Så lavede hun titlen om, så nu hedder kurset ganske enkelt. Fra regnorm til anaconda. Nu er vi simpelthen kommet til det tidspunkt i min optræden, at vi skal til at synge den mest traditionsrige og meget, meget smukke, men også meget, meget sørgelige sang. Det er Blomstersangen, mine damer og herrer. Historien på den går, at i gamle dage fik syngepigerne ingen løn. Det var en trist skæbne at være bakkesangerinde. Det var gadens lette piger. Ja, der skulle ikke grines der. Det er det så ikke mere. Det var også jomfruer dengang, det kan man jo så sige, det er det slet ikke mere. Vi er sgu så godt op i årene, så der sker ikke skid. Se en som i staden, står hun det skib, spejder i gaden, så bitter af sind. Bøjet af sorg, håber og nød, næppe i morgen, vejer hun brød. I bjælger og laser, hun længe har rent, ja kjoler fra Føtex. Sin fader og moder, hun aldrig har kendt, det er de svært glade for. Hun slår sig igennem, så godt hun formår, så hæver hun stemmen, mens træben det. Og mine damer og herrer, for første gang i aften er det tilladt nu at kaste op og synge med blidt og behageligt. Køb blomster, køb blomster, i mose så rød. Fra morgen til aften er vissen og død. Køb blomster, køb blomster, i mose så rød. Fra morgen til aften er vissen og død. Vil du spørge, så har jeg alligevel aldrig fået den før. Spil, Allan, for fanden. Der er jo kontakter, kunder. Spil! Jeg er 5 ind i en 50, og så slår den ikke så hurtigt. Du skal passe på, at du ikke bliver helt skoldet. Jeg er til at synge med og kaste op. Tusind tak. Køb blomster, køb blomster, i mose så rød.
pisse nok blød. Kan du ikke lige sidde og hygge og spille lidt? Jeg skal lige herover til dem herovre. Hvad? Ja, så starter kællingen her forfra. Tæt fem og selv udenom, det er også jer uden for døren. Okay. Som sangerinde hyldet i guld, lykken var hende. Dengang så hun herlige dage, da hun var smuk. Jeg lige ved ikke, at sidde en herre der og griner, det er ikke sjovt. Nej. Det er jeg stadigvæk, det tager bare meget, meget længere tid. Nu er tilbage. Sov kun og suk, eller er det druk? Hvad ungdommen fejrer, forsvinder igen, som blomster der vejer. For min her på min festival, se det har jeg en færre. Der står det, den har jeg for sidste gang i dag. Jeg troede lige, det var en, der kunne to gange på en aften. Jeg blev helt overrasket. Men det kan de jo for fanden i den alder. Så er jeg lige blevet færdig her for anden aften i træk på Vig-festivalen i kolonihavehuset her i Hønsegården. Det er første gang, jeg er på Vig. Jeg var der i går, og jeg er her i dag. Det har været fuldstændig fantastisk oplevelse. Super veloplagt publikum. Og tænk sig at få lov at stå og optræde, og man ved, at de har bare serveret 2,5 tons stikflæsk med basilisovs. Hvor stort kan det være? Jeg er så taknemmelig over at have fået lov at være og optræde her på Vig. Jeg håber virkelig, at jeg får lov at komme igen. Det har været så vidunderligt. Tusind tak. Det har været en dejlig, dejlig aften.